Her har vi en hortensia, den hedder Candlelight, og det er en paniculata-type. Det er en af dem, der ikke skal have surbund. Men hortensia, det er dem med de store hoveder, og paniculata-typerne, det er ikke de blå og pink, men dem, der starter i hvid og creme, og så går lidt over i noget rød, lyserød senere på efteråret, har selvfølgelig de her vintertilstande. Beskæringen af, vil jeg bare lige hurtigt vise, at det er nu her, hvor I kan se de første knopper, og det er simpelthen bare her, I skærer ned til. Og det gør I ved alle hovederne. Sådan her. Derudover, hvis der skulle være nogle spinkle grene, som for eksempel den her, så kan man vælge at sige, at den skal planten ikke bruge energi på, men fortsætte ud af den struktur, vi ved at lave her. Ydermere, hvis knopperne går indad, så vælg dem, der går ud af. Meget, meget simpelt. Og hvis der skulle være noget dybt. Godt. Det var det hele. Hvis I kunne lide videoen og gerne vil have flere, så like og subscribe.